Hej og velkommen til skabelsen af dagens nye YouTube-kanal, nye logo, Rang 008. Og Daniel, er du klar? Ja. Perfekt. Så går vi i gang. Vi kører op her, og så finder vi billedet, og så roterer vi det lige en gang mod uret, og så har vi det her. Så lægger vi et lille lag på. Så vi lige autojusterer sådan der. Så tror jeg lige, at vi fjerner, jeg skal lige fjerne baggrunden derinde. Her. Fjerne lige det hvide til at starte med. Og okay. Så lige nødt til at fjerne baggrunden her. Så sætter bogstaverne til at få et start frem. Der er lidt, den lækker lidt. Wow. What the fuck? Det var ikke meningen med det. Nej, det var ikke helt meningen. Sådan der. Så flytter vi den her. Bang. Sådan der. Det var bedre. Og der, og der, og der, og der, og der, og så har vi det rene logo. Så kan vi lige autokontraste det lidt. Så kan vi lægge et filter på. Så det bliver Prøv at kigge på billedet. Det kan sige, vi kan lave 3D. Nok ikke 3D. Nok ikke 3D. Vi kan også lave en hat. Vi kan lave en hat. Men måske så var lige Jeg er bare det helt normale nu. Ja, det der nu. Hvad skal det være? Hvad laver du? Jeg spiller bare. Spiller du? Jeg fjerner baggrunden der. Så der er Det er ikke helt meningen, faktisk ikke. det er ikke meningen faktisk. Nej. Men der er alligevel lidt her. Der er lige derfra. Der. Der. Det er bare for at lige at rette det billede. Det skulle så vil jeg have det logoet, og skal vi lave noget sjovt med logoet derinde? Vi kan få det til at ribbon, tror jeg. Skal det bare være det der? Ja. Det er det bedste. Det bedste, jeg ved. Og så skal vi snakke sammen. Så tager vi her, og så tager vi sådan her, og lige om lidt, så har Daniel sit nye logo parat.
til sin YouTube-kanal. Og hvad skal YouTube-kanalen indeholde? Hvad skal der være? Det skal være Minecraft. Det skal være Minecraft. Sejt. Noget specielt Minecraft. Nej, bare helt almindelig Minecraft. Helt almindelig Minecraft. Ja. Okay. Og lige om lidt. Er vist allerede slettet så. Så man kan se, så det der under blev slettet. Ja. Det er væk. Det er væk. Sådan der, og så skal vi gemme det som et logo. Er du klar til det? Ja. Det er lige her. Så skal vi lige, godt lige kalde det for, det kalde det for rang. Ja. 008. Nej, det var i 008. Nej, ikke ret meget for det synes jeg ikke. Undskyld for det derude. Ja, det var faktisk bare mig, der var lidt fejl. Ja. Og nu har vi lavet rang 008's logo. Så siger vi gemme. Og så siger vi